Herre statsminister Lars Løkke Rasmussen, efter jeg har haft en god dag i går på Christiansborg, hvor jeg interviewede udlændingeordfører for Alternativet, Josephine Fock, så blev min families dag i dag helt smadret af en mail, som kom her til formiddag fra udlændingenævnet. Denne mail sagde på en meget tydelig måde, at min kone, vores søns mor, skulle rejse ud af Danmark. Væk fra sin søn. Med det samme. Vi er helt nede på grund af dette. Også selvom vores jurist, Charandeep Singh fra Nem Familiesammenføring, sagde, at denne mail intet betyder. Da sagen jo ligger i Udlændinge- og Integrationsministeriet, som jo gav sig selv 3 måneders fristforlængelse den 3. oktober, det vil sige frem til den 3. januar 2018. Men hvad med min kone og vores søns mor? Hun er gået ned igen, for Gud ved hvilken gang, og har faktisk brug for læge. Men hun har ikke noget sygesikringsbevis. Det har hun ikke haft i de samfulde 14 måneder, hun har været her på tålt ophold. Hvad vil du gøre i mine sko, kære Lars? Vil du fortsætte kampen? Eller vil du gøre som alle de andre? Altså rejse til Sverige eller Tyskland eller andre steder inden for EU? Vil du forlade dit elskede fødeland, bare fordi nogle pamper vil smide din kone ud? Hvad vil du gøre, Lars? Jeg har brug for din stemme nu, akkurat ligesom du havde brug for min stemme til sidste valg. Kan du virkelig ikke føle noget for alle de dansk internationale familier, som bliver splittet ad, og som bliver nødt til at rejse ud af Danmark for at blive sammen som familier? Hvad vil du sige til nogen, hvis de sagde, at din kone skulle rejse ud af landet? Hvad vil du gøre, hvis du skulle forlade dit fødeland, Lars? Jeg ved godt, det er selvfølgelig utænkeligt. Du er jo statsminister. Prøv at sætte dig i mit sted, og i vores danskfødte søns Rikkis sted. Hvad tror du, han nu synes om Danmark? Som vil fjerne hans mor fra ham? Eller i stedet tvinge ham til at forlade Danmark, til at forlade det land, som han elsker. Det eneste land, han rent faktisk kender og føler sig tryg i. Eller gør han? Det er da ganske forståeligt, han har det svært, ikke? Er det ikke på tide, at du som landets fader, i kraft af din stilling som statsminister, træder i karakter og stopper denne hets og diskrimination mod dit eget folk? Er det ikke på tide, at du som landets statsminister siger, at nok er nok? At nu må vi til at behandle vores folk på en bedre måde? Det folk, som jo har givet dig dit job, som har valgt dig til det, og som troede, at du kunne lede nationen og gøre Danmark til et bedre sted, et tryggere sted at være. Nu vil jeg ydmygt lægge mig på knæ og bede til de højere magter, for at din ordensmagt ikke bruger fascistiske metoder til at fjerne en mor fra sit barn. Det barn, som kun kender det danske sprog, den danske skole og sine danske venner. Vil du virkelig tillade, at folk fra dit eget land med rod i dette land bliver smidt ud og skal starte forfra i et for dem helt fremmed land, helt fremmed kultur og et helt fremmed sprog? At sende et dansk barn til et land, som vil skade hans fremtid, hans selvtillid og selvværd, det vil blive smadret for altid. Alle de danske børn, som må starte forfra et andet sted, gå i skole et andet sted. Kan du ikke føle noget,
Det tror jeg, du kan. Vil du kunne lade dine børn rejse ud af Danmark på samme vis? Vil du lade fremmede mennesker bestemme over din familie? Hvor I skal bo henne? Vil du lade dem bestemme over, hvad Gud har sat sammen og sagt, at intet menneske kan adskille? Et sidste spørgsmål, Lars. Jeg håber, du lytter. Er du tro mod Gud og dit fædreland?